ved jeg ikke, om det er sjovt. Jeg tror, at han får lov. Ja, hvad laver assistent? Nede på linjen. Utrolig vital scoring af hjemmeholdet. Gartenmann for pokker da. Ja. Så er spørgsmålet, og det har jeg aldrig set før. Man kan bare komme i spil nu, for det er lovligt taget i Jonsbak. Uden for buen ser vi. Ja. Men det skal der ikke tage noget fra Gartenmanns scoring her. Kriger godt, og så det her saksespark, som er... Det er fuldstændig vanvittigt sat ind. Hvor kom den lige fra? Sindssyg scoring af Gartenmann. Hvor er det vildt. Nå. Ja, vi må håbe for Sønderjysk, at den står. Og det gør den.